Så er vi lidt nord for Aars i en SY Iowa Raps. Og som I kan se her, så har vi lavet et sprøjtevindue. Til højre er der sprøjtet med nu en halv liter karis, og til venstre har man så slukket sprøjten. Og vi kan se, at der er en lille smule forskel i, hvor jævn afgrøden er, og hvor godt den har lukket, og hvor godt sideskuden er kommet med op. Vi går op og ser det nedad, og her kan vi igen se, man kan godt se skellet mellem behandlet og ubehandlet. Og så har vi taget et par planter fra de to behandlinger, som vi kan se her. Og der kan man tydeligt se forskel i arkitekturen. Meget mere jævn arkitektur i den behandlede i venstre side. Kigger man op på blomsterstanden, så kan vi også se, at der er mange flere sideskud. De er meget mere med oppe, og de er længere fremme. Og i bunden har vi en kraftigere rod og et bedre fundament til at undgå lejesæde. Udover lejesædseffekten får du altså en mere jævn afgrøde med flere sideskud oppe i lyset og dermed et højere udbyttepotentiale i din raps. ASF. We create chemistry.